Jeg har valgt denne sommer at ville hæfte mig ved de fundamentale ting, som jeg anser for at være af uhyre betydning, når mennesker rammes af sygdom, af kriser, når mennesket pludselig ligesom føler sig ganske ene i verden, og derfor har brug for noget at støtte sig til. De må prøve at forstå, at vores liv består af dage, som flyder let. Men intet menneske undgår kriser, undgår vanskeligheder i sit liv, undgår at komme i situationer, hvor det må spørge i sit hjerte, hvad Gud kan mene med dette, fordi det ligesom føler sig anbragt uden for mennesker, uden for alting, og tvinges til, kan blive tvunget til beslutninger, som kan gøre ondt, meget ondt på andre. Beslutninger, det ikke kan vente, at andre forstår, hvorved dets ensomhed i en periode næsten kan blive afgrundsdyb. I sådanne livsperioder gælder det om, at man dybt inde i sig selv har en klippe, som ikke kan rammes, som ikke opløses. En klippe, en overbevisning, en livsindsigt af en sådan natur, at den netop føles som en meget stærk vens meget stærke hånd. Vi er her dybt inde i dem selv. Vi er inde ved deres jeg. Vi er inde ved deres skabeevne. Vi er inde ved deres begærverden. Vi har fjernet hele den ydre verden. Det må vi gøre. For livet har kun to retninger. Materieforskningen, som er alt, hvad man kan tage og føle på. Enten dette så sker via tænkning i de mest sublime tankematerier, eller mål og vægt. Og så har vi livs ytringssiden, hvor der også eksisterer en form for mål og vægt, men en mål og vægtform, som ikke kan registreres på noget instrument. Ingen har nogensinde vejet en sorg, og dog kan den knække selv den stærkeste mands og kvindes ryg. Ingen har nogensinde vejet en glæde eller målt den ud i meter. Og dog er den en realitet, som alt andet i livet er en realitet. Ingen har målt hadet, og dog ved vi alle, at det eksisterer. Ingen har målt uviljen, vreden, bitterheden, skuffelsen. Altså alle de måder, livet ytrer sig på, og som samlet kan antage dimensioner, som enten lukker op for svimlende lys, eller lukker for alt lys. Vi er altså herinde ved selve igangsætteren af begrebet skæbne. Vi må gå så langt. Vi må ind der, hvor vi møder jeget i dets nøgne struktur. Vi må derind, hvor den lov, vi alle kender, udtrykt med ordene, som et menneske sår, skal det afhøste. Vi må derind, hvor vi lærer os selv, opdrager os selv til helt at forstå, at en hvilken som helst tankekombination, vi danner, går sin evige bane i rummet og vender tilbage til os selv. Kun ét kan hindre denne tilbagekomst, det har jeg vist dem. Den forvandling, hvor bevidsthed er undergivet i vores moralske vækst fra mørke til lys.
Det er det lys, der vokser frem i vores sjæl, som holder den mørke skæbne, vi igennem de utalte år millioner i drabets og hadets verden har frembragt omkring os selv. Vi er alle født på en meget mørk klode. En klode, som set fra andre verdener næsten er lukket inde i kosmiske mørke skyer, hvor næsten ingen åndelig sol kan trænge igennem. Der er kun et navn, der gælder virkeligt for denne klode, og det er navnet helvede. Fordi mennesket her meget sjældent oplever ret lange perioder, hvor det lever i fred, harmoni og en virkelig lykkefølelse. Ældre menneskers ansigter er normalt altid et vidnesbyrd om skæbne reaktioner i dets liv. Derfor er det vigtigt, at vi fjerner dette ydre, går derind, hvor evigheden hersker. For dette er hævet over sansning. Utilgængelig for sansning kan kun erkendes som værende til, eller ikke erkendes. De må hele tiden her gøre dem ganske klart, at der er mennesker, der på intelligensens grund hævder, at de og jeg er et produkt af gener og kromosomer, af arv og miljø, etc., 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 og som kan blive ved med at finde argumenter frem, fordi de ikke kan komme i kontakt med, at der eksisterer noget, der er hævet over energi. For dem er alt energi. Deres verdensopfattelse er mekanisk, og vi kan ikke hjælpe dem. Det må altså altid være vort udgangspunkt, når vi er alene med os selv. Men nu går vi ind i begærets verden bare et øjeblik, og berører der et forhold, som de alle er fortrolige med, og som Martinus her har udtrykt på dette symbol, den seksuelle maskuline pol og den seksuelle feminine pol. De må nu vide, at i et hvert levende væsen, det er synligst hos højrestående pattedyr og hos mennesket, det er ikke synligt så tydeligt alle vegne, men det eksisterer selv i blomsten, det mindste væsen, der har liv. Der eksisterer dette polprincip, og hvad der er meget vigtigt for dem at vide helt ind i dem selv, at deres bevidsthed, det de kalder deres bevidsthed, altså deres tankeverden, er et produkt af spændingen i deres bevidsthed mellem for mandens vedkommende den maskuline pol og den feminine pol, og altså vice versa for kvindens vedkommende mellem den feminine pol og den maskuline pol. Det vil så igen sige, at ingen mand og ingen kvinde har nogen som helst virkelig mulighed for at forstå hinanden. De er vandret kosmisk af hver sine veje, hvilket fører til en form for logik, som for begge parters vedkommende er umådelig forskellig. Vi lever i denne verden på tre former for logik. Det må de som vordende lærer altid holde klart for deres indre syn. Vi lever på en feminin logik, vi lever på en maskulin logik, og endelig lever vi på en gryende, vi må sætte streg under dette ord, menneskelig logik. Denne menneskelige logik spiller en uhyre rolle for det menneske, som føler om sig selv, at det er åndeligt søgende. For det er inden for den menneskelige logiks område, de finder den store korrektør på den feminine og den maskuline logik. Den maskuline logik er i vores verden meget stærk. Den har formet denne verden. Den er årsag til de fleste fordomme.
og den er stærk, og da mennesket jo endnu stadigvæk er et overgangsvæsen mellem dyr og menneske, så møder vi denne maskuline tænkemåde næsten alle vegne. Den er meget begrænset i sin natur, meget selvkoncentreret. Det er den feminine logik også. Men da den jo i høj grad, meget høj grad, er et produkt af trykket af den maskuline logik, så har den en helt anden måde at ytre sig på. Disse to former for logik ligner ikke hinanden ret meget. Man skal have en relativt skarp intuition for at se, hvor grænserne går. Den menneskelige logik kender de alle sammen. Den er på en og samme tid deres pryd, deres stolthed og årsagen til deres værdighed som menneske, og så den for øvrigt derudover deres fjende. Fordi den er deres korrektør. Den ligger til grund for al dårlig samvittighed. Den ligger til grund for al indre åndelig utilpashed, for al mangel på åndelig balance. Det er den, der gang på gang er den lille tue, der vælter det store læs. Det er den, der hele tiden generer dem, fordi den stiller op for deres bevidsthed idealer, som ikke hører helvede til. Og da vi lever i dette helvede, er her, i disse tankeklimaers mørke vold, og den menneskelige logik har sin hjemstavn i en verden, hvor polerne er i balance, og spændingen i sindet er blevet afløst af harmoni, hvor mand og kvinde er bukket under, og mennesket skabt i Guds billede efter hans lignelse, har kastet sin dyreham, og nu stråler med en mentalitet af en helt ny struktur, en helt anden end den, det havde hernede. Så er det altså vigtigt at forstå, at hvor meget menneskelig et menneske end synes at være her, så vær alligevel forsigtig i vurderingen af det, eller som jeg netop udtrykte det i mit sidste foredrag, at selv det mest smilende og forstående øjenpar afslører ikke hele bevidstheden bag øjnene. Man må altid være forberedt på, at smilet kan vige pladsen for en helt anden tankeform. Det vil være uklogt ikke at holde sig dette for øje. Men altså, deres bevidsthed, om den er en kvindes eller en mands, er her helt underordnet. Den er et resultat af spændingen mellem to kosmisk elektriske poler, og det er uhyre let at følge dette spil, både for mandens og for kvindens vedkommende. Fordi de har alle mødt mennesker, der er primitivere end dem selv. De har naturligvis også mødt mennesker, der er større end dem selv, men der står de på svagere grund. For dem, der er under dem selv, kan nemlig nænde ting, de ikke kan nænde. Derved kan de måle dem åndeligt. Mennesker, der er over dem i udvikling, kan ikke nænde ting, de kan nænde. Og netop fordi de der er foran, og de ikke er i stand til at se, at meget af det, de mennesker ikke kan nænde, er rigtigt, det kan i deres øjne være helt forkert. Mange mennesker er for eksempel ikke vegetarer, men rent sjæleligt burde de være det, fordi de kan i virkeligheden ikke nænde at dræbe selv. De må have andre til at gøre det for sig. Men da det er så let at få andre til at gøre det, så skænker de ikke problemet større opmærksomhed. Jeg nævner bare dette enkelte område. De kan selv supplere det med mange andre områder, hvor de ser,
at skulle man tale om en trøst for menneskeheden, så burde man egentlig se lige i øjnene, at langt de fleste mennesker trods alt er bedre, end de synes at være. Fortrænger man ind i deres liv, ser man, at der er mange menneskelige felter under udvikling i deres sjæl. Men husk altså, at vi her står ved begærets inderste første spaltning. Her forlader det sin navnløse natur og fremtræder nu i to former. Disse to kosmisk-elektriske poler, på hvilket alt bevidsthedsliv beror. Når vi så ser på mennesket, sådan som vi møder det omkring os, så ser vi, at det næste, der slår en som noget fundamentalt, er, at mennesket ikke kender sig selv. Det kender ikke sin åndelige struktur. Det ved, at der er noget, der hedder tyngde eller eksplosion, noget, der hedder følelse, noget, der hedder intelligens, hukommelse, noget, der hedder instinkt. Men disse åndelige kræfter, som det erkender, at det har, for alle mennesker må indrømme, at de har anelsesoplevelser, at de har eksplosive oplevelser, at de har barmhjertighed og medlidenhedsoplevelser, at de har intelligensmæssige analytiske oplevelser, at de har deres lyse, intuitive øjeblikke, og at de kan erindre. Det ved alle forstandige mennesker. Men spørger man dem direkte, ja, men i hvilket indre forhold til hinanden befinder disse åndelige kræfter sig, så kan de ikke svare. Ingen har hjulpet dem til at svare, ingen har lært dem deres egen mentale struktur at kende. Og her står vi altså nu som lærere over for en kortlægning, som den menneskelige logik i vores sjæl tvinger os til at acceptere. De ser denne sorte rand. Den tilkendegiver vores uvidenhed. Vi har ikke selv fundet på disse ting. For os var korset stadigvæk det højeste symbol på det åndelige i vores verden. Men kræfternes spil, vores overbevidsthed, vores underbevidsthed, den struktur, kendte vi ikke. Nu får vi et første indtryk af den. Og her må jeg så igen sige, at de jo hele tiden må erindre dem, at det er en anden, der giver os det. Og at den eneste måde, vi kan erobre det som en del af os selv, er, at vi faktisk rejser alle de indvendinger imod det, vi kan føde. Lader man sig tingene påføres suggestivt og accepterer dem uden nøje kritik og tankekontrol, så afstedkommer de ikke virkelig åndelig vækst. De afstedkommer pseudovækst, og det kan selvfølgelig hjælpe et menneske et stykke tid, men ikke i dybe kriser, hvor det skal til at efterprøve den tankematerie, det anvender i sin vurdering af det problem, det er stillet overfor. Her ser vi altså disse energier i deres korrekte forhold til hinanden, instinktet den svageste, tyngden eller eksplosionen, følelsen, intelligensen, intuitionen og hukommelse. Og så ser vi noget meget, meget vigtigt. Vi der ser, der går en linje her. Den fortæller dem og mig, at det kun er inden for dette område, at døden eksisterer. Dette har intet med døden at gøre. Det er vores kosmiske talentkerner, disse seks strålende talenter for instinkt, eksplosion, følelse, intelligens, intuition og hukommelse, og enten den syvende energi, moderenergien, som afviger fra de seks derved, at alt hvad der skabes i disse seks har en begyndelse, en kulmination og en afslutning, som kan befordres på vores viljes bud. Men moderenergien er en anden slags. Den kan kun, det der skabes i den, kan i virkeligheden kun opløses af moralens vej. Derfor vil de se,
at denne evne, den vokser samtidig med moralen og destruerer i dem alt, hvad der skabtes af dræbende og ødelæggende tankemateria. Denne energi er det, som betinger, at vi fra liv til liv bevarer vores egen identitet. At vores åndelige udvikling med andre ord er minutiøs kontinuerlig. Den garanterer os sæd og høst. Det er den, vi har at takke for, at ingen kan høste på vore arver. Hvad vi har gjort er forkert, kommer til os suverænt og opfylder sin mission. Hvad vi har gjort er godt, kommer ligeledes suverænt til os og opfylder sin mission. Som vi tænker, bliver vores skæbne, og hælder over det store kosmiske evighedsperspektiv, er det det, der garanterer os, at enhver smerte, vi afstedkommer over for andre på grund af vores uvidenhed, vender sig imod os, sprænger dette isdække af uvidenhed ved hjælp af den eneste kosmisk-kemiske energi, der kan få denne bundne og frosne energi til at smelte, er tåren. At græde er at opleve tilbagevendende lidelse. At græde, at kunne føle med andre, er i virkeligheden at berette for sine omgivelser, at det vedkommende nu lider, som man græder over, har man selv været igennem. Andre forholder sig kolde, fjerne og fremmede over for andres lidelser, men der findes mennesker, for hvem disse lidelser er så brændende, så smertefulde og så inspirerende, at de sætter hele deres mentalitet ind på at søge at fjerne disse lidelser både fra den enkeltes liv og fra menneskehedens liv. Derfor må vi stadigvæk fastholde for vores inderste tanke begærets natur. Vi er igen her i X2. I det skabende princips verden. I moderenergiens domæne. Og vi er nu her i et væsen, som er diskarneret, hvilket kun vil sige et menneske, som lever på det åndelige plan og står foran sin fødsel her. Dette menneske lever i lys og skønhed, men det har nået grænsen for sit ophold i disse høje materier, en grænse, som er bestemt af den sum af viden og kærlighed, det udviklede i sit tidligere liv. Det har nu trukket sig ind i en verden, som Martinus har givet navnet salighedsriget, fordi det er væsenets egen indre verden, hvor det nu lever i erindringen fra både 3 til 4 og 5 tidligere liv, kontinuerligt forbundne i form af minder, som det nu genoplever med hele virkelighedens styrke. Det er nu for en stund Gud i sit eget univers og ser meningen med alt, hvad det har frembragt og oplevet af lidelse, men nu udrenset for smerte, nu som dele af en strålende plan, som gør det begribeligt, at ikke en spor kan falde til jorden, uden at det er Guds vilje. Det ser sig selv udslettet ved abort. Det ser sig selv dræbt på slagmarken. Det ser alle de årsager, som førte til alle disse lidelser i disse liv, og nu fyldes det sjæl med ønske om at vende tilbage for at få fjernet de evner og de talenter, som var årsag til disse lidelser,
og som de ser udtrykt her ved disse talentkerner, der hver for sig er nedbrudte, er ødelagte netop af denne kraft, som begæret i sig selv udtrykker. Den indre viden om dette forhold er den dybest liggende årsag til reinkarno, tilbage til kødet. Det har nu oplevet og udlevet i de høje verdener, alle disse talentkerner får lys. Det er mæt af lys, som vi her i vores verden kan blive mæt på en måde af mørket, mæt af dage, og ønske at blive fri af denne verdens materie, hvor vi altså efterhånden, som vi kommer frem i livet, retter vores bevidsthed med Gud og med fred i sjælen forlader denne verden. Herfra fødes væsenet ind og er nu i denne verden, i sit legeme, en afspejling af denne tilstand. Her har vi vores mentale struktur. Det er gennemsnitsmennesket, der her er tale om. Det er mennesket, som fødes til verden med vidunderlige evner, talenter, som kan bringe lys og skønhed til verden omkring det og det selv. Men det er også talentkerner, som lægger en voldsom dæmper på dets mulighed for livsoplevelse. Her spørges der ikke om, det er forkert at gøre dette eller hint. Her står man over for virkningen af at gøre forkert. Her er der mennesker, der ved nikotin eller andre giftstoffer har dræbt deres evne til at koncentrere sig. Her er der mennesker, der har dræbt deres evne til at bygge en normal krop op på ernæringens område. Mennesker, som næsten kan komme til at udgøre en karikatur på det, som Gud bestemte det til. Igennem disse lidelser, som disse virkninger afstedkommer, sker der inde fra jegets side en kolossal modvilje mod det, der frembragte alle disse talenter. Hånden på hjertet. I en rum er der jo meget ved dem selv, de ikke kan lide. Meget, som spejlet ikke afslører. Noget, som kun det rolige syn på dem selv afslører, at de gerne ville være fri af. Selvom der i et hvert menneske, og det er nødvendigt i den verden, hvor det lever her, findes et departement, som ikke bestiller andet at finde glimrende intellektuelle undskyldninger frem for det, det gør forkert. Mennesket når som regel dårligt nok at gøre en forkert ting, før der mindst 10 undskyldninger for det, det gjorde. Og her jo i særlig høj grad, så længe det er uvidende, dette er det de andres skyld. Så længe man fremturer på den måde, at man retter alt imod de andre og tillægger dem årsagen til det, man i virkeligheden selv er den dybest udløsende faktor til, så går væksten naturligvis langsomt. Stærkere går det, når mennesket i sin koncentration på sig selv erkender, at som dyr har det ret til at hævne. Ret, fordi det ikke kan lade være. Ret, fordi det støtter sig så mange udefra. Men som menneske er hævnen svær. Brudt. Der ved det, at enhver bølge af had, uvilje eller ond vilje, går sin vej i rummet og kommer tilbage. Og her er der en enkelt ting, som jeg så gerne vil understrege for dem. Er der ikke andet, der er skønt ved at blive ældre i livet, så er der virkningen af det liv, man har levet. Det perspektiv,
årenes gang og oplevelserne har skænket en. Og her er det, jeg meget gerne vil sige til dem, at der bag ordene hævner eder ikke i elskelige. Hævnen hører mig til. Jeg vil betale, siger den Herre. De af dem, som er blevet virkelig voksne i livet, de ved, at intet menneske kan hævne så grusomt, som livet selv gør det. Det er ikke nødvendigt for os at hævne. Stiller vi os passivt over for denne sjælelige tilstand og undlader at sende disse bølger, lade dem passere urørte igennem os. Vi løfter ikke en hånd for hverken at forstærke dem, fordoble dem eller på anden måde befordre dem. Så går de hastigt imod deres ophav. Og hvis de i en voksen stund tænker tilbage på, hvad de har oplevet, så ved jeg, at de vil indrømme, at så hårdt som guddommen slår, kunne de ikke slå. Det, jeg siger her, er intet postulat. Det er velovervejet, det er gennemlevet, det er virkeligt. Netop derfor er det så uhyre vigtigt, at vi kommer på sporet af begærets natur i forhold til de omkringværende kosmiske energier og kræfter, og det er det, jeg gerne til slut vil vise dem. Vi har her den lov, som betinger vores bevidsthedsopbygning, loven for tiltrækning, loven for frastødning. Er vi et dyr? Er vi et menneske, der begærer at blive et magtens geni? Så vil der inde i vores begærcentrum være en kolossal uvilje imod alt, hvad der stiller sig i vejen for vores magt. Vi vil udstøde det fra vores liv. Vi har her ikke mennesket, men manden, der kan skrige ud over masserne, at han vil se rovdyr glimtet gentændt i ungdommens øjne. Manden, der siger, hver gang jeg hører ordet kultur, griber jeg til min revolver. Jeg kunne så mænd blive ved. Historien er rig på mennesker, der i deres forrygende magt. Af mennesker, som ikke var sig dette begærs farlighed bevidst med sig i afgrunden. De kender typen. Den findes på små kontorer. Den findes i åndelige bevægelser. Den findes overalt, hvor de lever som menneske. Den kan fremtræde smilende, charmerende, overbevisende, for det er et hvert rovdyr. Et rovdyrs fors er jo at kunne snige sig ind på sit bytte og så slå. Og derfor vil de se, at fra junglen og frem til en Mussolini, en Hitler, Nero osv. har de her billedet. Loven er neutral. Og loven er kærlig. Det er jo det, der er det ejendomlige ved denne lov. For i opbygningen af det jordiske menneskes skæbne, behøver guddommen lige så vel en Adolf Hitler og en Mussolini som en Martinus.
Jeg taler her blot om det århundrede, de og jeg har levet i. Og her har vi så modsætningen. Her har vi, det tror jeg, dem selv. Mennesket, som begærer at se Gud. Mennesket, som forstår, at det er i dets egen sind, i dets egen sjæl, den værste fjende bor. Det undersøger sit sind, og hver gang en dræbende tankekoncentration begynder at danne sig, der beder det om kraft til at få denne tankekoncentration destrueret. Der var en gang, hvor vores bevidsthed var mindre, svagere, end den er nu. Og der søgte vi hjælp ved at klynge os til de vise, og vi overdimensionerede deres størrelser og endte i en tilbedelse af dem. Vi står nu over for en helt ny tid. De bliver ikke menneskeligt voksen. Ingen af dem, så længe der står en menneskelig skygge mellem dem og Gud. De må prøve at forstå, at den religiøse suggestionsperiode for deres vedkommende er forbi. Inden for den vældige kosmiske impuls, som i dag behersker menneskeheden, går det sidste stykke af vejen. Kun igennem vækst i bevidst viden og moral. Danner der sig på ny en skygge imellem dem og Gud, havner de på ny i persondyrkelse med alle de ubehagelige virkninger, dette fører med sig. De er alle vordende menneskelige personligheder. Det bør være deres stolthed i alle livets forhold at sætte deres sjæls frihed overalt. Hellere alene. Med en fred i sjælen, en indre sikkerhed, at det de gør, gør de, fordi de føler med hele deres sjæls styrke, at de handler ret. Det er det eneste rigtige for hvert eneste menneske på vej frem, er hellere at tåle uret, end at begå uret. De kan godt sige, Gerner, du forlanger det helt urimelige af os. Jeg forlanger ikke det allermindste. Hvert enkelt menneske må gå sin egen vej. Men de skal bare vide, at vejen fra dette punkt og til dette punkt, hvor mennesket står ansigt til ansigt med Gud, bliver et med ham, omfavnes af ham, er tornekronens vej, er korsfæstelsens vej, er den stenede vej. De bliver aldrig menneske, før de under deres egen bevidste viljes bud formår at ændre den negative ensomhed, hvor de må leve i larmens verden, omgivet af mennesker, for at holde dem selv ud. Før de får ændret denne tilstand til den positive ensomhed,
hvor de behøver mere og mere tid for dem selv. Tid til at læse. Tid til at udvikle deres ånd. Tid til at vandre i naturen. Og først og sidst, tid til at lytte til andre menneskers smerter. Fordi mennesket, der kan lytte til et andet menneskes smerter, sorg og modgang, udgør en kraft i universet af helt uberegnelig omfang. Det er mennesker, der har lyttet til os, der har hjulpet os mere end dem, der bare har hørt på os. Derfor er det, at jeg så gerne vil understrege denne lovs uhyre betydning. Der har de råmaterialet, følelse og tyngde. Her ser de to helt forskellige væsener. Den, som aldrig har endnu set det mindste glimt af den erkendelse, som ligger bag ordene, af den, der overvinder sig selv, er større end den, der indtager en stald. En sådan menneske begriber simpelthen ikke sandheden bag ordene, at magt først kommer, når magt ikke ønskes. Når magt bliver pligt, pinefuld pligt, er mennesket moden til magt. Men det er denne type ikke. Denne type derimod ejer det i sit sind, at den har viljen til at give, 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 om fornødent sit liv for andre, fordi det sigter imod et mål, som ikke udgør det begrænsede, det lukkede, det mentale fængsel, men derimod den evighed, i hvilken alene Gud kan tone frem og afsløre, at han evigt var og evigt vil være, at han altid var omkring os, altid holdt øje med os og altid søgte at hjælpe os frem mod sig selv. Derfor hylder jeg i Martinus' verdensbillede en gudsdyrkelse, som giver os alle den frihed under ansvar, som alene kan udgøre den næring for vores sjæl, der kan bevirke, at vi kan fuldende løbet og nå målet. Tak for i aften.